keep on trying to imagine the different events, how it might be, or and I still can't actually, I can't really see myself yet in this, in that picture. Situation. I'm not in there yet. And funnily enough, I haven't actually had any more dreams about churches and brides, bride dresses and hairstyles and things. So probably I'm just over. There's too many other things I have to think of at the moment. Der skal igen være bryllup i den kongelige familie. 6. juni siger prinsesse Benediktes ældste datter, prinsesse Alexandra, ja til sin tyske greve, Jefferson Friedrich. Bryllupsfesten holdes på Gråsten Slot med mormor dronning Ingrid som vært. Det er den gamle dronnings tredje barnebarn, der bliver gift, og der er lagt op til vanlig kongelig kæmpefest. I'm not nervous, I'm just... How shall I explain it? I wish I had the speech part behind me. That's one thing. So that you can enjoy the rest. Yeah. So I can enjoy the main course and... Well, I mean, we're planning to enjoy yes. ourselves, and I think it's going to be a very happy day. Vi har været i Danmarks Radios arkiver for at se på de tidligere bryllupper og sølvbryllupper i den kongelige familie. Og vi starter i Stockholm, da det hele ligesom begyndte i 1935, da den svenske prinsesse Ingrid i Storkyrkan blev viet til Danmarks kronprins Frederik. Det blev kongeparets yngste datter, prinsesse Anne Marie, som først giftede sig. I 1964 fik hun i Athens domkirke, som kun 18-årig, sin tino, kong Konstantin. Kong Frederik sagde til sin datter ved bryllupsmiddagen, og hvad brudgommen sagde til sin brud, ved vi desværre ikke. Men 25 år efter, til sølvbryllupsfesten i Danmark, hvor dronning Ingrid også var vært, fortalte sølvbrudgommen blandt andet denne historie. When Anne Marie and I first met, I was young, and she was very young. But I had no doubts, as the song says. I took one look, and my cardiovascular system came to an immediate halt. A few months later, at a sailing regatta in Norway, I proposed. She said yes. I nearly fainted. But she went on, "For heaven's sake, don't tell my parents. They'll have a fit." She was not yet 16. Oh, I knew I was practically cradle snatching, but I also knew I'd never find another like her. The following day, taking part in the regatta, I did the unforgivable. I hit the marker boy.
My crew, who are here this evening, yelled, "What the hell are you doing? Are you in love or something?" We kept our secret for 6 months. The strain was considerable. It wasn't a question of to be or not to be her husband. So far as I was concerned, there was absolutely no question about it. I was head over heels in love, and I wanted the world to know. Finally, I could stand the waiting no longer. That evening, I decided to face her father. King Frederick had taken us to the ballet. In the interval, I said, "Uncle Rico, when it's convenient, could I have a word with you?" He knew at once what this meant. And when we got home, he ushered me into his study. There I asked his permission to marry his daughter, whom I loved more than anything on earth. I probably overdid it, because he became flustered and muttered something about fetching her mother. Pointing to a side room, he said, "Go in there, sit down, and wait." With that, he pushed me in and locked the door. When I saw where I was, I could only hope that his opinion of me was not reflected by his choice of venue. I see now it was a sort of privilege. I mean, not everyone can say they've been locked in a lavatory by the King of Denmark. På en strålende varm junidag i 1967 blev tronfølgeren prinsesse Margrethe så gift med den franske greve Henri de la Borde de Montpensier. Vielsen foregik i Holmens Kirke, og bagefter var der bryllupsfest med taler og brudevals i et telt i haven på Fredensborg Slot. Prinsessen hjulpet ud af kareten, og med dig et blik blev hun træde ind i kirken. Og når kongen og prinsessen kommer ind i Holmens Kirke, så vil Københavns Drengekor, dirigeret af Mogens Vølgeke, synge Palestrina sicut servus desiderat. Så tilspørger jeg dig, Henri, Marie, Jean, André de la Borde de Montpensier. Men du har Margrethe, Alexandrine, Solhildur, Ingrid, som hos dig står til din ægte hustru. Vil du elske og ære hende og leve med hende både i medgang og modgang, i hvad lykke ud den almægtige vil tilskille jer, som en ægte mand bør leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer ad. Ja. Lige så tilspørger jeg dig, Margrethe, Alexandrine, Solhildur, Ingrid. Vil du have Henri, Marie, Jean, André, de la Borde de Montpensier, som hos dig står til din ægte mand? Ja. Vil du elske og ære ham, og leve med ham både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskille jer, som en ægte hustru bør leve med sin ægte mand, indtil døden skiller jer ad? Ja. Så giv hinanden hånd derpå.
Fred være med jer. Amen. Han vil sige dig. Gæsten er en lille smule urolige foran kareten, men de har også holdt længe herude og ventet, og det kan godt gøre dem urolige. Turen gennem byen er begyndt. Ja, min egen ven. Så kom vi så langt. Da jeg forleden der så filmen om dit liv og levned, så tænkte jeg, at det var egentlig ikke så forfærdelig lang tid siden, at jeg var med til at puste dig, skifte ble og så videre. Det var en mørk tid. Du kom til verden, og solen skinnede og blev til lys ind i mors og mine hjerter og i alle danske hjem. Mørket kom igen ind over landet, men så kom der spredte skyerne atter, da Benedikte kom. Og så til sidst, da alt var forbi, kom Anne-Marie. I tre søstre gav solskinnet og lyset i mors og mit hjem i vores hjerter. Så i dag er du blevet viet til din mand, vores kære Henri. Han kom, så, og du sejrede. Og bed dem rejse dem. I det, jeg udbringer hovedparts skål. Et trefoldigt leve, det vil sige tre lange, tre korte, og så det lange. For prinsesse Margrethe og prins Henrik. De leve! Hurra! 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 Brudgommen. Som en anden nybagt student skal jeg nu lære Danmarks og danskernes at kende. Det er mit faste forsæt at bestå min eksamen med en pæn karakter. Det skal ikke skorte på arbejdslyst og ærlig vilje. Det gamle land i det savnrige nord, med dets stolte historie, har også glædet mig med dets skønne natur. Vesterhav og Kattegat, Sund og Bælt, hede, mark og eng, den lyse grønne bøgeskov, smil og latter overalt. Jeg kom fra et blomstrende land, til en blomstrende have. Syrin og Gulhein, Hyl og Bonnehose, blomster i parker, i marker og skov, blomster i grøftekanten. Men pigen var dog havens allsum dejligste pynt.
25 år efter blev der igen danset brudevals på Fredensborg og holdt tale. Du har været en kærlig og hengiven hustru i al den tid. Selvom du ikke, som andre koner, har haft mulighed for at vise dine talenter i køkkenet med små lækre retter til din kærlige husbond. Måske godt det samme. For så havde min mave været endnu større. Alligevel har vi på mange måder gennemgået mange af de samme problemer som andre ægtepar. Vi er uenige om mange ting, men heldigvis er vi enige om endnu flere. Blandt andet har vi altid været enige om, at vi deler den samme gode smag. Og når en af os synes, noget er dårlig smag, er vi altid rørende enige om, at det er den andens smag, der taler om. Et højt kommunikationsniveau er en betingelse for et godt og livligt ægteskab. Når vores ægteskab er så harmonisk, skyldes det måske, at vi begge altid er villige til at overskride vores egne grænser til gavn for den anden. I vort ægteskab har du skænket mig din kærlighed, din råd og din støtte. Men især har du skænket mig den sikre vished om, at vi som par er dybt forbundet. Ingen af os har nogensinde glemt, at et godt ægteskab består af tre dele. Det er ligeværdige. Dig, mig og os. Og så springer vi tilbage i tiden til februar 68, hvor den mellemste prinsesse, prinsesse Benedikte, på Fredensborg giftede sig med sin prins, prins Richard zu sein Wittgenstein Berleburg. Koret synger Palestrina sicut servis desideret, som hjorten skriger efter rindende vand. Jamen, kære Benedikte, så er du den sidste af fugleårene, der er fløjet og ridet, svinget op i luften, mødt din Richard og flyver nu ned til og skal til at bygge din egen rede. Tilbage sidder mor og jeg og kan synge, ach du lieber Augustin, alle er væk. Du har allerede haft mange officielle værv. Første gang var der, da du med kort varsel måtte dublere mor ved pigespejdernes konference på Nyborg Strand. Mor var blevet syg, og du måtte åbne stævnet i hendes navn. Du åbnede den på dansk, engelsk og fransk og gjorde det aldeles storartet. Inden at vi kom til pladsen, stod du og tog imod mig, og så sagde jeg, må jeg give dig et kys? Nej. Da du så havde holdt dine taler og bifaldet brust op imod dig, der sagde jeg, nu skal hun have. Og så gik jeg over og gav dig et knus revne færdig af stolthed. Elskede Benedikte. Når jeg første gangen så dig, inkarnerade du med din utstrålande godhet, din söta kvinnlighet och din bintagande charm, min barndoms sagoprinsessa som tog mitt hjärta med storm.
Och alltså när jag lärt känna dig under de två år som gått har jag mer och mer förstått och märkt att dessa tjusiga egenskaper hör din karaktär till och är utmärkande för din personlighet, vilket har gjort mig mer än glad och lycklig. Det är därför inga överord när jag bedyrar dig att jag är uppfylld av en jublande lyckokänsla att du har velat bli min hustru idag. Att vi från och med nu börjar ett gemensamt liv tillsammans. Vi vet så lite om framtiden, men ett vet vi. När man är två får livet en djupare mening. I 1993 blev brudvalsen gentaget i riddersalen på Christiansborg. Festens giver var dronning Margrethe, og denne gang sagde prins Richard, som har førstepladsen som den kongelige families kærlige drillepind, blandt andet. Jeg synes ikke, at Benedikt og jeg skal fires med en sådan stor fest efter de 25 år, som vi har haft sammen. Fordi de har været dalige. Og hvorfor er det så dalige? På grund af, at ni tre piger, som svigermor har oprettet, er noget specielt. De to andre svoger har lykkes blive gift 25 år nemt. Hvorfor skal ikke jeg lykkes? Og med Benedikte var det nemt. Benedikte, som lander til Danmark for at flytte til Berleborg, har haft det sværere end jeg. Hun kom til et land, som ikke var særligt lidt i verden, og ikke specielt op her. Hun gjorde det godt. Hun havde hjælp, selvfølgelig. Jeg har haft det meget nemmere. Jeg har levet 10 år i Sverige, kunne svensk, har fået svensk op, fostret. Og jeg vidste, når jeg kom, at Danmark var et yndigt land. Men jeg havde lidt svært for at begribe, at alt var bedst i Danmark. Vi har gået igennem alt, men vi har haft egentlig en daglig tid sammen. Og Benedikte, jeg synes, at vi skal se på de næste 25 år. Og det tror jeg er mere naturen, som kommer vej imod mig i alle fald, som er så meget ældre. Men også det kommer vi klare. Da sølvbrødsfesterne var vel overstået, begyndte så næste generations bryllupper. Dronning Ingrids ældste barnebarn, den græske kronprins Paulos, lagde ud i London i juli 95 med at gifte sig med den velhavende amerikansk fødte Marie Chantal Miller. Bruden var i en kostbar Valentino-kjole i fed silke og kniplinger, og den danske blomsterkunstner Erik Behring havde pyntet kirken. Vielsen, der foregik midt på dagen, fulgte de græsk-ortodokse ritualer. Og efter vielsen var der reception og fest for familie og venner, andre kongelige og kendte fra det meste af Europa.
1400 gæster inviteret på det fornemme Hampton Court Palace. I november samme år mødtes familien igen til bryllup. Denne gang i Frederiksborg Slotskirke i Hillerød, da prins Joachim og Alexander Manley sagde ja til hinanden. Bruden var i en Jørgen Bender-kreation i råhvid silke med perlebroderi, langt slæb og slør. Brylluppet var romantisk og storslået, men alligevel efter traditionel dansk opskrift. Så tilspørger jeg dig, Joachim Holger Valdemar Christian. Vil du have Alexandra Christina Manley, som hos dig står, til din ægte hustru? Ja. Vil du elske og ære hende, og leve med hende både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer, som en ægte mand bør leve med sin ægte hustru, ja, indtil døden skiller jer ad? Ja. Lige så tilspørger jeg dig, Alexandra Christina Manley. Vil du have Joachim Holger Valdemar Christian, som hos dig står, til din ægte mand? Ja. Vil du elske og ære ham, og leve med ham både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer, som en ægte hustru bør leve med sin ægte mand, indtil døden skiller jer ad. Ja. Og da prinsen havde fået sin prinsesse, kørte de under folkets jubel og festfyrværkeri til middag og fest på Fredensborg. Joachim og Alexandra. I dag er I gået ind til en helt ny tilværelse. Det gælder jer begge i lige høj grad. For at blive gift er ikke blot en stor glæde og en lykke, som fylder en. Det er også en livsopgave. Et stykke arbejde. Men et arbejde, som man netop ikke er ene om. Man er to om at skabe. Man er to om at tåle. Man er to om at holde ud. Man er to om at bære over og bære igennem. To. Jeg plejer at sige, man er tre. Dig, mig og os. Det er den treklang, som skal vokse sig stærk igennem et ægteskab. Når I nu snart drager ind på Schackenborg, er det med hele landets bevågenhed og med en helt særlig hengivenhed fra Sønderjylland. I er omgivet af jeres mange venners gode ønsker og af jeres to familiers varme kærlighed til jer. Giv I må finde lykke, ro og harmoni, og altid hente kræfter i den kærlighed, som binder jer sammen. Gud give jer lykke og gode råd. Sig nådes lys jer tilsende. Jeg vil bede alle med mig udbringe en skål for prins Joachim og prinsesse Alexandra. Brudeparets skål. Elskede Alexandra, livet er en lang rejse, siges det. Du har rejst meget,
Du vil rejse meget. Vil du rejse gennem livet med mig? Jeg spurgte dig om det, om end i andre ord, for snart et år siden, og du gav mig dit ja. Det gjorde du igen i dag. Rejsen har været lang, selvom den kun lige er begyndt. Med dig ved min side, med din hånd i min, skal vi sammen udforske, hvad der er os ukendt. At leve sammen som ægtepar. Fra i dag sætter vi af sammen. Du skal lede mig, såvel som jeg skal lede dig. Og der er ikke noget, jeg hellere vil gøre, end de to ting. At følge dig vil være at støtte dig. At give dig den opbakning, du behøver, hvis noget synes dig uvejsomt. At stole på dig, når du træffer en beslutning. At stå dig bi i dit valg. Hvordan skulle jeg ellers kunne leve op til den hengivenhed og tillid, du viser mig? Fra første gang vi mødtes, har du vist mig en tillid, som er svær at hamle op med. Der har været mange oplevelser for dig, som har været hverdag for mig, siden du en kold og regnfuld onsdag i maj i år blev præsenteret for din kommende tilværelse. Det vil fortsætte, men fra nu af er vi to. Nu skal vi begge i skole. Denne sommers royale brudepar sidder i Paris, hvor de bor og arbejder og glæder sig og gør sig mange tanker om deres store dag på Gråsten Slot. I do not want to start crying and shout, and I'm definitely not going to look at my family, because I know there will be, probably be a few tears on their cheeks. And you? Well, I hope I don't start crying too. I mean, that would be really terrible. What do you look forward to, mostly? Well, to get married, I think. Yes, definitely. The final ceremony. Getting that. And then the other part, I think, is seeing all our friends. Yes. And party with them. Hopefully seeing all these happy faces. We'll see if everything works out well. But I think really looking forward to seeing family and friends and everyone together.